Så har vi et resultat for Charlotte Kravlund. Det var 0 fejl i anden fase til 27,32. Og et resultat for Tia Bæk, som var 8 fejl i anden fase til 27,47. Rytter, som skal begynde at gøre sig klar henne på banen. Det er start nummer 19, Hanne Juhl. Start nummer 20, Mie Christensen. Banen vil holde sig klar. Start nummer 21, Mads Mille.